Okay. Nej, jeg ser, om jeg kan ind i et hus lige nu. Ja. Der er en god idé, hvor det er. Vil vi over til dem? Ja, det tænker jeg lidt. Tænker jeg lidt. Få det overstået. Lad os få det overstået, tænker jeg også bare. Den dør vi, og så snakker vi, måske vi lutte i fred. Okay. Der er også Jeep herovre, så jeg. Ellers er der mulighed, at der er en dag til at get the fuck out. Ja, jeg ser. Han så også mig. Han så også mig. Eps, han skød efter mig der. Det er ved huset ved Jeepen, tror jeg. Lige bag Jeepen nu. Og inde i huset. Ved vinduet. Yep, de er der stadig. Præcis til det. Bag Jeepen og huset. Vinduet. Jeg tænker det her. Jeep, Jeep, ude ved Jeep, han er. Ja, skide godt. Skide godt, Tom. Der var to. Det kan godt være, at bare det er spillet, Tom. Der er kun de to. Vidt jeg ved. Jeg tager lige en M4 her, ikke? Ja, nej, den skal du da have, skal du ikke? Jeg tager lige to i dem. Ja, lækker. Prøv at se mit HP igen. Er der noget first aid, ham der? Han er 15. Ja, han er 15 bandager. Det prøver jeg lige. Ja, jeg har taget den. Jeg har taget den. Hvordan med en teamwork? Calls alt muligt. Ja. Der er fandme ligeglad med taberne, eller dør derefter. Det var nice det her. Ja, men vi har Dacia. Okay, vi skal nok ind til Dacia nu. Ja. Ja, vi må. Måske skal vi køre op til Taverni, tænker jeg det. Der er nok bedst chance for at finde loot. Ja, tag Dacia. Der inde i garagen. Der var, hvor jeg stod. Ja. Dagen er dit. Okay, fint nok, det er fint nok. Der er også masser af benzin. Nej, jeg har 40. Ja. M4 og UMP. Severny, tænker jeg. Hvis vi kan nå derop. Ellers så må vi finde noget andet. Jeg kommer, Thor. Jeg kommer. Hvad sker der, mand?
Vi mødte to ude på vejen. Jeg kørte, de får nakket to ud af bilen.